og så snipede jeg den ene par gange i hovedet. Eller, det blev så ikke i hovedet, men... Er der slet ikke nogen hen ved os mere? Der er en tilbage, jeg får to af dem. Den er ude i vandet. Det var pisse langt fremme, i forhold til hvor kampen var lige før. Jeg er lige foran. Der er også en hen ved mig. Der var en, der lige kiggede på mig. Der er en riflepistol her. Kan høre nogen lige på mig. Han er næsten nede bæk. Nej! Så min fucking gun ikke lader. Tak sgu det godt. Ja, jeg hører ham igen nu. Okay. Jeg fik en bait. Brændte jo.